Hej, jeg hedder Janie Dybdal, og jeg er projektkoordinator i ADHD LGV. LGV det står for Lolland, Guldborgsund og Vordingborg. Vi er en lokalafdeling under hovedforeningen. Hernede i LGV, der har vi oplevet, at der er rigtig meget negativ fokus på ADHD. Det synes vi er ærgerligt, fordi mennesker med ADHD indeholder rigtig mange ressourcer, hvis ellers at de bliver hjulpet på vej, får den støtte og vejledning, de skal have til at klare deres hverdag. Derfor så har vi valgt at sætte det her fantastiske projekt i værk, der hedder Eventyrmessen ADHD LGV. Det første år, vi holder det, og vi synes, det har været spændende, et spændende projekt at gå i gang med. Invitere alle, der har lyst ind i eventyrets verden, og bruge det som springbræt til at fortælle om ADHD. Det her fantastiske projekt, vi har sat i værk, der har været en ubeskrivelig opbakning til at få det til at lykkes. Vi har rigtig mange frivillige i vores lokalafdeling. Vi har unge med ADHD, vi har voksne med ADHD, vi har pårørende, og vi er en hel masse, der ikke har ADHD, som bare gerne vil kæmpe for den her sag. Vi arbejder på, at der skal blive mere forståelse omkring det at have ADHD. Arbejder på, at der skal være positiv fokus på det. Arbejder på, at der skal være plads til alle i samfundet, også selvom man har ADHD eller en anden diagnose. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at børn, der har ADHD, de bliver forstået, og de bliver set, og de bliver hjulpet rigtigt i skolerne, fordi hvis ikke man gør det, så taber man dem på gulvet. Man taber dem på gulvet som unge, og de kommer ikke i gang med uddannelse. De får ikke færdiggjort dem. Der vil vi gerne være med til at gøre en forskel, og det kan man kun, hvis man ser det positive i ADHD. Vi er som lokalafdeling kun 5 år gamle, men vi har nået en masse, og det har vi, fordi vi har så mange gode visioner, så mange gode kræfter, der bakker op om det. Hvis du har lyst til at vide mere, så er du velkommen til at kontakte os. Du kan gå ind på vores hjemmeside, som hedder adhd-lgv.dk. Så kan I finde yderligere oplysninger. Jeg synes, I bliver Hej, jeg hedder Andreas, og jeg er 31 år, og jeg har ADHD. Jeg fik konstateret ADHD for cirka 4 år siden, og det har været lidt af en lettelse for mig. For gennem hele skolen, der har jeg bare været den voldsomme, vilde en, der ikke kunne sidde stille, og ikke høre efter, hvad der blev sagt. Og ja. Det har i hvert fald været mange udfordringer med det. Men efter jeg ligesom fik diagnosen, og jeg kunne sætte mig ind i selv, hvorfor jeg var, som jeg var, så var det også nemmere for mig at snakke med mine medmennesker om det. Og blandt andet også min nuværende arbejdsgiver har også taget rimelig pænt imod mig. For vi ligesom kunne snakke om, men noget kunne jeg måske ikke huske, han kunne sige til mig 1000 gange. Det blev ved med at glemme, men til gengæld andre ting, som interesserede mig meget, det kunne jeg skulle have vidt en gang, og så kunne jeg bare huske det til hudløshed, så der er fordel udlemper ved at have sådan en ansat som mig, men min mester, han vælger at se på alle de gode ting, så det er i hvert fald rigtig positivt for mig at få stillet diagnosen, så jeg ligesom bedre kunne fortælle min arbejdsgiver eller medmennesker om, hvorfor er det lige er, som jeg er indimellem. Hej Solvej. Hej. Solvej.
Solvej? Ja, tre gange. Det er nemlig rigtigt. Hvad er det, du hedder? Du er vigtig dame. Er jeg vigtig dame? Er ja, det derfor, jeg har fået lov at få sådan en på? Ja, men du er også med til at bestemme. Ja. Jeg hedder Jette, og jeg er formand i ANMD. Er det rigtigt? Ja, det er fuldstændig rigtigt. Skal man så også nej for dig, ligesom man skal med dronningen? Det skal man bestemt ikke. Nej, det skal man ikke. Ja. Men jeg er jo kommet ned til jer, fordi jeg synes, at ikke bare dig, Solvej, men også alle de andre hernede i lokalafdelingen, LGV, at I er bare så dygtige. Ja, de er vildt seje. De er nemlig vildt seje, og når de er vildt seje, så er det fordi, at det er rigtig vigtigt, at der er nogen, der finder ud af, hvad det der ADHD er for noget. Ved du, hvad det er? Jeg vil gerne have, at du siger, hvad det er, Solvej. Altså, nogle gange så giver det sådan uro ind i hovedet, men så kan man få nogle piller og noget dyne og noget. Men det allervigtigste, ikke? Det er rent faktisk, at der er nogen, man kan tale med, og at man har det der sådan, netværk, som de voksne siger. Det er rigtig vigtigt, og det kan man hernede. Ja. Så kan man tale med alle menneskerne i de forskellige klubber, og det er meget fantastisk. Prøv at se. Ja. Hvad tror du, der er derinde? Ja, vi ved det ikke, Solvej. Vi ved det ikke. Men ved du, hvad jeg tror, det er? Nej, hvad tror du, det er? Jeg tror, det er en masse mennesker, som lidt er blevet meget klogere. Ved du hvad? Det tror jeg faktisk, du har ret i. Og ved du hvorfor, at det er vigtigt, at de bliver klogere? Det er vigtigt, at de bliver klogere, fordi at så er der nogle steder, man kan lave noget af det, som du taler om. Netværk. Så der er nogen, man kan tale med om det at have ADHD. Ja, fordi ADHD, ikke også? Det er ikke bare sådan noget, man kan lægge fra sig ned i sin kuffert. Det er alle dage, hele dagen. Derfor det hedder ADHD. Alle dage, hele dagen. Altså, de voksne og sådan nogle lærer nogle, ikke? De har sådan et eller andet langt år med noget med, at vi ikke kan sidde stille, og vi er ude over det hele og sådan noget hele tiden. Og synes, vi er vildt umulige, men det er vi altså ikke. Ej, sådan er det ikke med det. Det er ikke med vilje. Og det er derfor, det er rigtig vigtigt, at I er så dygtige hernede, og ligesom kan få fortalt lidt om, hvad er det for noget at have ADHD. Og den måde, I fortæller det på, det er super, super vigtigt. For det, I gør, er jo, at I inviterer nogen ind i jeres verden her. Ja. Sådan, og det er en god verden. Det er nemlig en rigtig god verden, fordi hvad er det, der også er med mennesker med ADHD? De har nemlig også noget at give. Vi har rigtig meget. Ved du hvad, ikke også? Når jeg ikke sådan har min næse på, og min hat, ikke? Det har jeg nu, fordi at jeg er jo inde i Solvej. Og alle børnene ved godt, at inde i Solvej, der er der nemlig en pige på 28. Jeg kalder hende en pige for helt kvinde. Nogle gange er det lidt svært. Og hun er nemlig pædagog med hjælp i et flexjob i en SFO. Hun er rigtig kreativ, hun er rigtig dygtig. Jeg er ikke så god til at rose mig selv, men det har jeg fået at vide, man godt må. Det må man rigtig gerne. Ja. Og det er kun fordi alle de der mennesker, der er helt derude, de har sagt, at jeg er dygtig til det, jeg gør. Og så er det også sjovt at være deres maskot. De har helt selv spurgt, om jeg måtte, og de har selv været med til at sy min nederdel. Og den kan alt muligt. Solvej, jeg kunne ikke tænke på nogen bedre maskot for jeres lokalafdeling hernede. Du passer simpelthen fuldstændig fantastisk hertil, fordi de er meget, meget dygtige hernede, og du er den dygtigste maskot, jeg kender. Jeg synes, det er rigtig godt, det I laver her. Jeg har Ann med. Har du Ann med? Ja, det er min ven. Han følger altid med. Men så skulle vi ud af bussen, ikke også? Ja. Så faldt han ned, så nu har han fået trylleplaster på. Har han slået sig? Ja, han har slået sig lige der, og se, der er helt revne. Men så har han fået sådan ind i panden, og så gik det lidt over. Så. Men han er altid med, og alle mine ting i min kuffert. Men nogle gange siger de, at jeg roder. Men det må man også godt. Og det må også godt rode op i hovedet. Ja, og det gør det jo også nogle gange, når man har ADHD. Så roder det vildt meget op i hovedet. Også selvom man er voksen. Men man kan godt få hjælp. Og man kan altså godt blive til noget alligevel. Og det er du jo et fantastisk eksempel på, Solvej. Når du ikke har din næse på og hedder Vibeke og er pædagogmedhjælper over i børnehaven. Ja, det er en SFO. Og det er en SFO. Men det er ikke til at huske. Nej, jeg er ikke så god til at huske. Og prøv at se, du har helt din sandal på. Mine gummistøvler, de er stukket af. Men det er heldigvis kun det øverste. Ja,
ved du hvad, min sandaler, der er der også et eller andet, der er stået ja, derfra. Ja, det er også gået. Der er et eller andet. Ej, se lige neglelakken. Ja. Sådan den er samme farve som din gummistøvler. Der er trylleplaster. Ja. Det er ikke fordi, du har slået dig. Nej, jeg har ikke slået mig. Ja. Ellers så skulle du have trylleplaster på. Så puser ja, man og ønsker det bedste og sætter det på, så holder det op. Hold da op. Har du mere sådan noget trylleplaster? Ja, jeg har ikke lige her. Jeg har en lille en her, som tænker, at og nogle gange synes jeg, det er rigtig svært at have ADHD. Fordi, jeg har ikke haft det så langt. Ja, det kan godt blive lidt ensom. Se, så skal man puste og ønske det bedste for den. Kan I også puste derude? Wow! Det er nogle seje mennesker, der er derinde i. Jeg er formand for ADHD-foreningen her i Danmark, og jeg synes, at det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi har 14 lokalafdelinger rundt omkring i landet. Den lokalafdeling, som jeg er på besøg i hos i dag, det er lokalafdelingen LGV, Lolland, Guldborgsund, Vordingborg. Og jeg er super stolt af det arbejde, man har lavet hernede i den afdeling. Det er en eventyrmesse, hvor man inviterer mennesker ind i den her verden, der handler om ADHD, hvor man kan få noget at vide om det, og hvor man kan møde nogle mennesker, der har ADHD. Her viser vi, at mennesker med ADHD har også noget at give, og vi viser, at det er en verden, der er til at komme ind i. Og det er rigtig, rigtig vigtigt. I dagens Danmark er der en presseopmærksomhed omkring ADHD, som er nogle gange ikke særlig positiv. Og det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi også får sagt, at mennesker med ADHD er mennesker ligesom alle os andre. De har bare deres ADHD, men de har rent faktisk noget at byde på. Og det er jeg rigtig stolt af, at man har vist her i den her lokalafdeling i dag. Og jeg er helt sikker på, med det besøg, der har været, og med den succes, det har været, at så kan vi kun vente på datoen til næste år. Jeg ved også fra lokalafdelingen, at de er meget, meget glade for den store opbakning, de har fået fra lokalsamfundet her. Og det viser, at der er en vej at gå for det her med ADHD og få det ud i den bredere befolkning. Den her måde er rigtig vigtig for os. Vi er her på vegne af Generate Diagnostic Laboratory, som vi laver fødevareintolerance, blandt andet fødevareintolerance går ud på at lave test baseret på immunforsvaret. Det vil sige, at man tager en blodprøve og laver en test ud fra det og finder ud af, hvad det er, ens immunsystem kan klare det, altså kan tåle. Og det er i den henseende, synes vi, det er vigtigt for patienter eller for dem, der har ADHD, at de også fik vide, at det her test det eksisterer. Altså testen i sin korte går ud på, når det er nogle ting, man spiser. Fordi det er sådan, at hvis man spiser noget, nogle fødevarer, nogle madvarer, som man ikke kan tåle, så reagerer vores krop, og når den reagerer på det negativt, så laver den med forskellige symptomer i kroppen. Og det er det, vi gerne vil identificere med den her test, eller det diagnostik, som vi laver, og finde ud af, hvad det er, der giver symptomer. Og det, der sker i kroppen, når vi spiser noget forkert, sådan set, det er, at selv det sundeste ting, vi spiser, kan det godt være sundt for alle sammen, men det er nødvendigvis ikke sundt for mig eller for dem, som får symptomer af. For eksempel kan det være æble, man spiser, men når jeg ikke kan tåle den, så laver min immunsystem, den reagerer den på at angribe og fjerne den fra kroppen. Når jeg ikke ved det, at jeg er intolerant overfor det, når jeg spiser mere af det, så svækker det immunsystemet. Når immunsystemet bliver svækket, så giver den forskellige gener, forskellige symptomer. Det er så forskelligt fra person til person, hvilke nogle gener og hvilke nogle symptomer man får. Og derfor så synes vi også, det er vigtigt for dem, der har os, nu er vi her med på grund af ADHD, at de kan få gavn af den her test. Det er derfor, vi vil gerne informere dem, der har ADHD, at det her test det eksisterer. Og det er baseret på ens immunsystem. Det kan muligvis hjælpe. Der har vi læst en hel masse forskning på området. My name is Roshan. I'm general practitioner. It means I'm a doctor. I just want to tell a little bit about ADHD and what are we doing here about ADHD. As you know, ADHD is a widespread disease. It's that psychologists handling with it. And
I just want to say that it's very comprehensive and it's very broad spectrum disease that even nowadays they cannot know the reason why it is happening. But the thing we are doing is here is, I say we can offer something that maybe can be reason, and that is food intolerance. Some articles show that about 10% or more of patients suffering with ADHD has also suffering with food intolerance and allergies, and food intolerance and allergies aggravate their situation, like hyperactivity and inattentiveness. We are doing this because we can say that we can diagnose these specific food intolerances and food allergies. We can say specifically which kind of food are affecting your system, your immune system, and maybe it's we can contribute to the ADHD society. I said it's very comprehensive disease, and it has maybe it has a lot of reasons, but I think we can help a little corner of this disease, and that is food intolerance. So yes, that was it. If you are interested in, you can support us, you can go to our website and support us. Thank you. Om lidt, så vil eventyrhuderne godt præsentere et lille nummer for jer. Der er Rødes Rolle, Minotaur, Blod, Vold og måske et andet indlandet. De siges også, at der er en yndlingsprinsesse, og en ridder til stede. Og en bunden. De foregår her. De foregår ude ved arenaen. I kan følge os lige snart, vi er færdige. Vi er færdige med snak. Nu går vi alle sammen ud til arenaen, og så sker det derude. Jeg håber, jeg har haft en god dag. Ham ikke! Huslinge! Ow!
bunden blot. Nu trækker jeg nemlig bukserne op. Jeg er 19 år gammel. Jeg har spillet rollespil i snart godt og vel 14 år. Jeg er en del af eventyrriderne, som vi ser her bag ved os. Vi er et eventfirma, som er landsdækkende. Vi har afdelinger både i Jylland og på Fyn, på Sjælland, Sydsjælland, Nordjylland. Hvor I nu ellers godt kunne tænke, at vi skulle være henne, der er vi. Vi tager ud til forskellige arrangementer, såsom børnefødselsdage, polterafner, bryllupper. Det er vores hobby. Nogen kan leve på det, andre bruger det som fritidsinteresse. Vi bruger det som fritidsinteresse her i eventyrriderne. Vi er delt nogle afdelinger, hvor er vores hovedchef. Han hedder Daniel Benjamin Clausen, som lige PT bor i Bagsvær, inde i København. Han koordinerer alt, hvad der har med eventyrriderne at gøre. Blandt andet spejdernes lejr, som der skal afholdes her i uge 29, der hedder 21. juli til 28. juli. Der er de 35.000 spejdere, der skal igennem noget rollespil, hvor de har 10.000 ad gangen. Det er eventyrriddernes opgave i den uge i hvert fald. Og så er vi på Langeland også, hvor vi også har en stand, hvor børn kan komme og slås mod elvere, sortelvere, trolde, orker. De kan også blive sminket af skønne elverpiger. De kan også kaste sten og andet kravl efter dem, hvis det er det, de har lyst til. Derudover så er vi jo frivillige alle sammen. Vi vil gerne fremme det historiske, der kan være i rollespil. Ikke kun det, som man kender som middelalder, som reenactment, men simpelthen, at der er fantasi. Der er mange måder, man kan tage i rollespil på. Nogle vælger at sige, at det kun er bygget på en historie. Jeg vil bare påstå at sige, at det er fantasien, der sætter grænser. Eller som nogen siger, fantasien sætter ingen grænser. Vi bruger det som vores hobby jo. Og det vil sige, at nogle gange har man et manuskript, andre gange har man ikke. Vi er også det, som jeg vil kalde levende teater, uden manuskript. Vi har en rolle, hver især. En rolle, den spiller vi fuldt ud. Hvad der sker i spil, det sker i spil. Det vil sige, at når jeg tager kostymen på,
og hopper ind i en kampagne. Der vil blive lavet en kampagne i Holbæk den 11. august, hvor at, når vi så hopper ind i den kampagne og hopper ind i det spil, der er der, så er vi en helt anden person. Så hvad der sker der, det er bare det, der sker. Selvfølgelig har man en moral grænse. Den skal vi også respektere. Både som personer, som enkeltpersoner over for andre, men også for andre mod en selv. Det er noget af det sværeste faktisk ved rollespil. Det er, hvor går grænsen til de andre? Kan jeg tælle mig at gå over og lægge hånd om den pågældende person? Kan jeg kramme den her person? Må jeg gå på knæ for den her person? For det kan jo være, at personen enten er blevet skræmt, eller bare ikke kan lide andre mennesker. Det er jo også det, som rollespil kan. Vi kan gå ind og hjælpe de folk, som både har ADHD, Asperger, Down-syndrom, der er psykisk ustabile, tvangstanker, og hvad der ellers er af mærkelige sygdomme i dag. Det kan vi gå ind og sige, jamen, vi har ikke nogen begrænsninger. Hvis I har lyst, så kom og vær jer selv. Kom og vær med. I leger på samme måde som alle andre. Der er folk til at hjælpe, hvis man har brug for det. Der er folk, man kan gå ind og blive trøstet hos, hvis det er det, man har brug for. Der er rigeligt folk at tage af i det store rollespilsmiljø, der er i dag. Der er kampagner over hele Danmark. Der er både i Nordjylland og i Sønderjylland, i Nordsjælland, i Sydsjælland, Midtsjælland, på Fyn endda, Langeland. Der er masser af steder, I kan komme hen og prøve det. Der er blandt andet, hvis man skal tæt på her, hvor det har med eventyrriderne at gøre, der er noget i Haslev, der hedder Wizard Forest. Udover det, så ved jeg, at rigtig mange eventyrridere, de spiller i både Ringsted, Midtsjællands Rollespilsforening, Holbæk Rollespilslag, Rock Life, der ligger på Sydsjælland, og ja, Næstved, Landstedsrådet, rigtig, rigtig mange steder. Så det er ikke fordi, vi ikke er der, men det er fordi, I ikke hører om os. Og vi vil rigtig gerne have, at I kommer og spiller sammen med os. Vi er normale mennesker, nogle gange, i hvert fald i det daglige. Men når vi går i spil, så er vi måske lidt sager. Vi kan både være skizofrener og psykopater, hvis det er det, man kan kalde os. Nogle vil også bare kalde os, at vi har det, der hedder en hobby, og vi godt kan lide at indleve os i det, der sker. Som jeg sagde tidligere, det er levende teater, bare uden manuskript. Det vil sige, at det ene tidspunkt, så kan jeg stå og hoppe og danse, og lige bagefter, så kan det måske være, at jeg slet ikke kan gå. Det er igen, hvad din fantasi har lyst til. Så kom og prøv det. Kom og vær med os. Tusind tak for i dag. Jeg hedder Jens Dybdal, og jeg er formand for ADHD-foreningen Lolland, Guldborgsund og Vordingborg. Vi har i vores lokalafdeling i dag skabt en eventyrmesse for at sætte positiv fokus på ADHD. Vi synes, der har været så meget negativ omtale i medierne, og vi vil derfor prøve at give vores besøg med, at der bliver en positiv vinkel på sagen, og at der kommer fokus på, at mennesker, der er ramt af ADHD, indeholder rigtig mange ressourcer, og de kan bruges til en masse ting og bidrage til en masse i samfundet, når bare lige de måske får en lille smule støtte til at starte op på. Vi er glade for, at det har været så positivt. Vi siger mange tak til alle vores sponsorer, alle de firmaer, som har doneret gaver til vores tombola, til Vordingborg Bank, som har doneret penge, og til alle de andre, som har givet store donationer. Og vi siger en stor tak til alle vores frivillige, hvor hvis ikke vi har haft dem, så har det her slet ikke været muligt. Til sidst vil jeg gerne give en stor tak til vores projektkoordinator, Jenny Dybdal, som virkelig har været primus motor i det her. Så tusind tak til alle frivillige, sponsorer, donationer, og vi vender igen tilbage til næste år. Det er planlagt. Cirka samtidig samme sted. Vi ses. Kom og vær med.